Velkommen til Sønderport 56. Her har vi et lille hus på 103 kvadratmeter, der er godt udnyttet. Huset er indrettet med en entré, et bryggers, et badeværelse, soveværelse, stue, køkken, som er i åben forbindelse her med udestuen. Udestuen den ligger, som man kan se her, med pragtfuld udsigt ud over den store have. Nu er jeg kommet hen i forhaven på huset. Som I kan se, så er huset trukket godt tilbage fra vejen af. Her foran der er faktisk god plads til haven, hvis man nu vil finde på at lave et eller andet. Med de to grundstykker hernede, så kan man godt bygge noget bitte husværk nede i enden. Og stadigvæk her have en god have. Og man kunne også godt bygge til huset den her vej, hvis det var det, man ville. Nu er jeg gået ned i den bagerste del af haven hernede her. Som I kan se, så er der et stort areal hernede, hvor det sagtens var, at man kunne sælge noget af det fra, og nogen kunne bygge der et hus mere. Man kan også se her, at vi er tæt på dyrskuepladsen derovre, hvor der er et friareal. Der er gode muligheder i den her have for at lave forskellige aktiviteter og dyrke forskellige ting og sager. Den nuværende ejer han har dyrket rigtig mange grøntsager her, som han har haft rigtig gavn af. Kom og se, hvor pragtfuldt stedet er.